Jeg er i Chicago, USA. Jeg har nu været ude af huset og rejst i lidt over 17 timer. Jeg har lidt under 10 timer tilbage i min rejse. Følelser lige nu. Næsten træt, men ikke på samme tid, fordi jeg er så sådan. Jeg er så excited over at være her. Sådan. Jeg er i USA, jeg trækker amerikansk luft. Jeg er 8 minutter til vi border. Jeg ved ikke, hvor mit gate er. Jeg er ikke rundt lige nu. Så lad os se, om vi når det. Jeg er i Denver. Det er fedt. Problemet er bare, flyet var 2,5 timer forsinket, så i stedet for 3 timer har jeg nu en halv time i lufthavnen. Så boarding begyndte 5 minutter siden. Jeg kan ikke finde gaten. Min telefon er blevet 100% smadret, jeg kan vitterligt ikke se min skærm. Jeg er så glad lige nu. Jeg har fået vinduessæde. Alle andre, jeg har været på 300 byer, det har været midten. Alle, og jeg var på tænkt bare, oh my god, hvis jeg får det et fucking igen. Og jeg tænkte bare, det gør jeg bare 100% mit held. Men nej. Men så er det